super, så skal jeg spørge dig, og du er oversat til norsk. Så siger jeg skal bare være helt sikker på, hvordan fanden er det, man siger, jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Åh, det er sødt. Jeg synes, du er sød. Jeg synes, du er sød. Eller jeg synes, du er snill. Ej, hvor er det sødt. Og jeg har en rotte, der hedder Iggy. Jeg har en rotte, som heter Iggy. No. Oh my God. Jeg siger sådan, du er lækker. Du er heit. Ja. Helt flank. Something. Skal jeg sige en sætning måske? Ja, helt sikkert. Hvad for en sætning skal jeg sige så? Du skal sige en eller anden sætning, du bare finder på. Helt sikkert. Nej. Vældig. Skal jeg lige tænke. Typisk mig at tænke. Jeg elsker at danse og høre musik. Whatever. Jeg elsker at danse og høre musik. Hej musik, vet du. Kan du sige sådan helt vildt svært på norsk, når man næsten ikke rigtig kan finde ud af, hvad det egentlig hvad du siger? Skal vi pule? Jeg ved godt, hvad det betyder. Det finder de andre bare aldrig ud af. Jeg ved det godt. Noget andet måske. Ja, præcis. Jeg ved godt, hvad det betyder. Jeg heter Althea. Jeg bor i København. Bor på det fineste kollegiet sammen med min elskede kone. Og hun er bare så heit. Hot mama, siger hun. Ja. Og så har jeg en baby. Han heter Iggy. Jeg mener, hun heter Iggy. Det er en jente. Hun skal helt sikkert være med på den her video også. Ja. Hej Iggy. Iggy som Iggy Pop. Iggy Pop. Badass man, badass. Ja, men. Okay, super.